Hej, vi er Fie og Mie. Og i den her video her, der vil vi lave sådan en challenge-ting, hvor vi skal se, hvor mange kiks vi kan spise. Gør vi så? Nå. 1 minut. Okay. Så vi starter nu. Jeg nåede for 3, men jeg nåede kun at spise 2 helt. Så. Jeg fik 5 i munden, men jeg nåede kun at spise 0. Så du ikke stynket nogen? Nej. Jeg vandt. Ja, super. Det er super hyggeligt. Tak fordi I så med på den her video, og vi ses i vores næste video. Ja. Hej.